Det her. Vi skal lige her løs. Bare skære rundt, og så skærer du på den anden side af den, og så skærer du, får du det smidt væk, det pæst der. Det er et noget værd. Man kan ikke bruge det mere. Ikke til en skæg. Det skulle ikke være kære at tage fat i det. Det skulle ikke være kære at tage fat i det. Så bare tage fat i pikken her, prøv at se her. Bare tage fat i pikken op her. Så sker du. Det er sgu lige mig. Betrækket skal ikke bruges jo. Bare sker ind i noget andet der. Du skal bare tage det. Du kan se især, hvad der var dernede. Det er jo hestøjet, der går helt derom. Nu mister den. Sådan. Der røg pikken. Der røg pikken sgu. Og så fortsætter du bare op. Og der er 2 fingre ind. Lige nøjagtigt. Sådan. Hvordan er du med at skære af fingrene? Og det fortsætter du med op til det andet snit deroppe. Over skrald på den. Over skrald på den. Og når du lige kommer lidt højere op, så kommer du op til lungerne. Så behøver du ikke være så bange for at gå ned af. Men du skal bare på den anden side mellemgulvet. Bare tage det. Og du flytter hovedet bagud. Og så trækker jeg bare til. Og jeg skal op igennem benene. Du skal lige ud og hæve i midten. Hæve i midten. Det er som skævt på. Ja, lidt. Det er godt nu. Så tager du bare med. Bare tjek. Bare med. Bare med. Bare med. Bare med.